Sundhed, det er sådan at spise rugbrød og æbler og alt det der. Det er sådan noget, hvor man er sund. Hvis man ikke spiser sunde ting, så bliver man så stor. Men sin mave. Sundt også rugbrød. Og det er sådan noget, sådan at man har det godt, og man kan leve rigtigt og sådan. Ja, så man ikke springer. Og det der kylling. Det er også sundt, og man skal blive sund. Det er kun om fredagen, at man skal blive sund. Sådan noget slik og alt det der. Og vinkermere. Så bliver man bare tyk og fed. Hvis man løber, så bliver man mega stærk. Det at være stærk, hvis nu der kommer en bøller, der driller en lille en, så kan lige den komme en stærk en og flytte dem og sige, det må man ikke.